Hvad er det, 2 dage til DM nu? Hvad skal du svømme til DM-hus? Jeg skal svømme 2 fri, og 4 fri, 8 fri, 15 fri, 2 fri. Ja, i hvert fald til det. En masse løb. Ender du med at skulle svømme dem alle sammen, hånden på hjertet? Jeg ved det ikke. Måske. Nej. Hvad er det vigtigste løb for dig til DM? Det ved jeg ikke. Jeg synes, de er alle sammen lige vigtige. Men 4 fri og 8 fri. 4 fri og 8 fri. Og står der noget særligt på spil for dig til det her DM, som der ikke plejer at gøre? Altså, hvis vi skal svømme, så vi har EKM-pladser. Så det bliver meget fint. Og hvad for et løb har du bedst chancer i? Er det nogenlunde 50-50 med, du sagde 4-800 fri? Men hvad skal vi holde øje med os, der står på lægterne? Altså, 4 fri er der 3 pladser. Og 8 fri er der kun 2. Ja. Og hvad ligger Mathilde Hus så bedst i til træningen her lige nu? Hvordan er dagsformen? Den svinger hver fra dag til dag. Ja, nogle dage svømmer rigtig godt, andre dage svømmer rigtig dårligt. Men for dig er 400 meter, det er jo næsten en sprint. Ja, det er for andre der er det enormt langt. Så hvad tror du? 400 eller 800 meter? Det du giver den gas på begge distancer. Jeg svømmer bare så hurtigt, jeg kan. Har du gjort noget særligt i det her efterår, fordi der er det her EM, eller er du startet tidligere på sæsonen, eller er der noget, du har gjort? Altså, vi har startet tidligere på sæsonen, end vi plejer. Så det har givet dig lidt ekstra motivation også, tænker jeg. Ja, okay. Men der er også ekstra pres på. Så. Held og lykke. Tak.